Har vi lige indsut fra en GT45 V8 Lexus motor, 242 heste standard. Forholdsvis fornuftige store intercooler, 3 tomme trykkere, der går igennem inderskærmen. Bremseforstærkeren måtte flyttes på grund af, at motoren er en anelse større end i en almindelig KE. Og lige en lille 3,5 tom udstødning. Bremsrøren måtte flyttes. Andre manifold. Spjældet er flyttet fra den anden side af, for at undgå varme fra udstødning. Bussen er en køler. Men der kommer nok lidt endnu. Vi mangler stadigvæk wastegates og ekspansionsbeholderen og nogle andre små ting. Catch-tanke for eksempel. Men der kommer nok med.